Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal jeg trykke en vinder, og det er vinderen af min giveaway, så I kan godt glæde jer til, når navnet bliver trukket. Den måde, jeg trækker det på, er lidt anderledes for nogle af andre måske, men som jeg skrev herop, afsluttet, kommentarerne analyseres. Det vil sige, at personen, der har skrevet den for 40 minutter siden her, kommer desværre ikke med. Jeg ved ikke, om du har skrevet en kommentar, men hvis du har skrevet en, så er det lidt nederen, fordi... Ja... Fordi så får du en dobbelt så stor chance for at vinde som alle de andre og sådan noget. Jeg har prøvet at sortere dobbelt kommentarer fra og sådan noget. Men i hvert fald, jeg skal trykke en vinder nu, og det gør vi over på random.org. Først og fremmest så går vi ned her og lige tjekker, hvor mange sider der er. Vi skal lige have alle siderne. Åh, det går lidt hurtigere på det her net end på skolens net. Jeg har lidt over 30 eller sådan noget. Nej, ikke. Det er over 40 åbenbart. Jeg mener side 44. Ja, den er tom. Der er 43 sider, så vi skriver 43 her. Så trækker vi mellem siderne først, og hvis I er en af dem, der er heldige, så... Okay, 42, det var rimelig heldigt. Så der er en af dem her, der er vundet lige nu, som det ser ud. Der er selvfølgelig 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kommentarer. Og det er der på alle sider, det vidste jeg godt, men jeg, det er bare for at tælle sammen med jer. Så. Vinderen trækkes nu. Det tal, der kommer nu, er det tal på kommentarerne, der vinder. Så vinderen vinder Counter-Strike Global Offensive. Nummer 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det er Patrick PN 2000. Han har vundet Counter-Strike Global Offensive. Han har også glædet sig til, at jeg blev partner, så det er jo meget godt. Du er vinderen. Tjek min næste video. Tjek min næste video. Skriv dit Steam navn i en privat besked. Sådan. Det var for det for den her gang. Patrick, du er vinderen, og vi ses alle sammen til næste giveaway ved 1000 subscribers. I kan godt glæde jer. Jeg kommer med noget lidt større end den her giveaway. Så ja, glæd jer, se frem til det, og subscribe, hvis I ikke allerede gør det. Vi ses alle sammen. Hej hej.